Altra Escalante 2.5. Her har vi damemodellen, og her har vi herremodellen. Altra Escalante er jo den sko med med den laveste sål her af Altras modeller. Så øh, det, den har nul drop, ligesom alle de andre. Det vil sige, at øh, det bagerste af skoen har samme højde som det forreste af skoen. Og faktisk, selvom den ser meget minimalistisk ud, så er der altså... Øh, 2,4 eller 24 mm stødeabsorbering hele vejen igennem den her sko her. Så det er altså stadigvæk en sko, hvor du får en del affjedring i dit løb. Den her sko her er dog en af Altras modeller, hvor vi så siger, at, at vi mener, at du som løber skal lande enten på midtfoden eller på forfoden for at løbe i den. Så altså er du helt lander, som gerne vil lære at løbe lidt mere på midt og forfod, så vil vi altså anbefale, at du starter med enten Torin Plush, eller helt op i i og altså venter, indtil du har lært at løbe på midtfod og forfod med at købe uh, eskalanten her. Men uh, ud over det, så, uh, så er vi virkelig blevet vilde med Altra over de seneste par år. Altså, deres pasform er bare blevet bedre år efter år. Den her sko, den sidder rigtig, rigtig godt omkring uh, vristen og svangen, og, uh, og altså rigtig godt omkring hele kappen også, og så har du stadigvæk det der luft ude i forfoden. Så vi har lige snakket om den her sko her, og, og der er rigtig mange, der køber den også til at gå i, fordi den er super, super behagelig at have på i mange timer, fordi du får meget luft ud ved tæerne, og den er altså sund for dine for din fødder at have på. Så øhm, en sko, der kan bruges til jeg vil sige kort til mellemdistance øh, for den almindelige løber, og, og hvis du er den, der løber i natural running sko eller minimalist sko, så kan du selvfølgelig løbe langt i den, men til den almindelige løber vil jeg anbefale den til alt mellem 5, 10, måske op til 15 km.